Fabelwood, det fungerer ved, at vi har udviklet sådan en række trædyr her. Og det, der gør dem lidt ud over det sædvanlige, det er, at de er sammensat af magneter. Og det betyder, at man kan skille dem med og samle dem igen som et lille puslespil. Da vi gik i luften, så kunne man se, inden for det første døgn, så gik den fra 0 kroner her, og så op på 210 på det første døgn. I skrivende stund eller talende stund er vi på over 750.000 noget, så det overstiger vores vildeste forventninger og drømme om det her, og har åbnet en hel masse nye døre, nye forhandlere, nye kunder, folk fra udlandet, der henvender sig og gerne vil føre vores produkter til Japan, Taiwan, USA, Portugal, Frankrig. Der hvor det så går hen og bliver rigtig sjovt, det er når man har flere dyr. Fordi så har du nemlig mulighed for at lave dine egne fabeldyr. Og det er bare sindssygt spændende for os at være med i. Så det er meget stolthed og lettelse, der går igennem os.